Og for at vi kan kåre vinderen, så skal vi faktisk et smut uden for Danmarks grænser, nærmere bestemt til Frankrig. For dernede fra er du jo med os nu, Ulrik Vilbæk. God aften. I har jo lige spillet testkamp herinde, det går løs. God aften, Herning. God aften. I har lige spillet testkamp, inden det går løs her til EM på hjemmebane. Fik I det ud af testkampen mod Norge, som jeg havde håbet på? Ja, jeg synes, det gik fint. Vi spillede en rigtig god kamp og vandt med 12 mål, så vi er godt tilfredse lige nu. Det lyder som om, at det var de meget tilfredse med at høre her i boksen. Det er jo her i boksen, I skal spille EM på hjemmebane i Herning. Og no pressure, Ulrik, men har I tænkt jer at give os lige så meget guldstemning om 3 uger, som vi har her i aften? Vi vil gøre alt, hvad der står i vores magt. Det bliver måske den største oplevelse i vores idrætsliv at skulle spille på hjemmebane for 14-15.000 tilskuere i hver eneste kamp. Og jeg tror, det giver os endnu flere vinger. Og da vi virker til at være i rigtig god form, så er vi meget optimistiske. Vi krydser alle sammen fingre. Ulrik, du er jo med os i aften, fordi du har lovet at hjælpe os med at uddele talentprisen. Så vil du ikke være sød og afgør det for os. Fortæl os, hvem der har vundet årets talentpris. Det er en stor glæde for mig at få lov til at uddele talentprisen, fordi at talentudvikling altid har stået mit hjerte nær. Og vinderen af årets talentpris, Team Danmarks talentpris 2013, er Finn Larsen. Finn Larsen er et fyrtårn i dansk talentudvikling. Fra sin base på Lolland i Maribo Kajakklub har han skabt nogle af Danmarks allerstærkeste kajakroere. Han er manden bag den regerende europamester René Holten Poulsen, men er også manden, der finder nye topnavne til dansk kajaksport. Først og fremmest tak for indstillingen. Jeg er rigtig beæret over at være indstillet, ligesom jeg ved de to andre kandidater, jeg sidder ved bordet med. Det at blive indstillet her, det betyder, at jeg kan tænke lidt tilbage på, hvad har man lavet. Og det, der er det store, synes jeg, når man får sådan en pris her, det er at tænke tilbage på udviklingen af de roere eller de unge, vi har i den klub, hvor jeg kommer fra. Jeg har været med i cirka 40 års tid, cirka, til at de så vinder verdensmesterskaber eller europamesterskaber. Og René, som er på billederne her, ham har jeg haft lige fra han var 13 år. Og i år der har jeg haft en Emma Jørgensen, der blev årets fund i politikken. Og hun er køreklar til næste OL, er jeg sikker på. Men det at have en roer i så lang tid, eller opleve at have sådan nogen i lang tid, det betyder meget. Som I kan høre på sproget, så er vi snakker ikke sådan helt rigtigt københavnsk. Jeg kommer ned fra Lolland, og der har vi dyrket. Der har vi fået opdyrket en kultur på noget elite, der gør, at vi er faktisk en af Kano Kajakforbundets superkraftcenter, som det hedder. Og der har vi fået så meget støtte fra vores kommune. Men også klubbens opbakning har gjort, at vi har lige så godt et træningsmiljø, som der er på Bagsvær. Så det er rigtig, rigtig fede ved at opleve det her, at vi nede på Lolland kan lave sådan noget som det her. Jeg vil sige tak for prisen, og en speciel tak til min kone Marianne, der har støttet mig hele vejen igennem. Jeg er ikke meget hjemme i sæsonen. Tak for prisen. Vinder af Team Danmarks talentpris 2013, Finn Larsen.